Så, hej Jørgen. Hej Jørgen. Ja, det var godt at se dig igen. Skål. Hvad så, Pernille? Skål. Skål. Alle sammen ikke sikkert din pause. Ja, Elisabeth? Jeg har ikke noget skål med. Ja, men tillykke med konfirmationen. Det var rigtig hyggeligt at se dig vokse op. Jeg er lige kritisk. Christian og David. Christian og David, hvad har I tilføjet til seancen? Du er grim. Og jeg er grim. Og du siger ja. Han har ikke mere taletid. Ja, okay. Hej. Vil du sige noget, Christian? Du skal bare sige positivt. Du skal bare sige det positive. Hvad så, skat? Du ser så smuk ud. Ja, men det gør jeg jo. Ja, Ikke? Og brun det er og rigtig sommerbrun og det hele. Ja, ikke? Og nu er det en uge før vi skal afsted til Afrika. Ja, Ja, og tingene er på plads. Oliver, har du styr på tingene? Har du fået et pas? Okay. Godnat alle sammen. Hej hej. Hvad så med dig? Ja, det er sjældent jeg kommer med, for Ja, det er det altid mig, tænker der jeg filmer. Ja, Det er flot, ja. du sagde. Ja. Nu vil jeg gerne slukke for det.